velkommen til vores første video her på kanalen. Ja, jeg hedder Victor. Og jeg er Vilas. Og vi har valgt at starte en kanal, som hedder LC7. Ja. Og grunden til, at vi har valgt det navn, er fordi jeg hedder Victor Lyngsø. Ja, og jeg hedder Vilas Christiansen, og så putter vi det sammen, så hedder det LC. Og vi har begge to fødselsdag i juni. Og det er så den 7. Juli. måned. Okay. Og det er så den 7. måned, så det er så, hvad den hedder. LC7. Ja, meget opfindsomt. Ja, okay. Her på kanalen, der vil vi gerne lave nogle fodboldvideoer, og det er faktisk først det, vi har tænkt at gøre i dag. Ja. Og nogle, hvor vi spiller noget FIFA og noget i den stil. Ja. Ja. Sådan noget. Ja. Det er helt kun til med fodbold. Næsten. Okay, og det skal nok blive rigtig godt, så med her. Her er vores første fodboldvideo. Hej, og så står vi så herude på fodboldbanen klar til at lave første challenge. Det er den såkaldte all-around challenge. Det gælder, om vi skal ramme alle 3 stolper. Altså overlæggeren også. Ja. Og den første, der rammer alle 3, vinder. Lad os gå i gang. Jeg prøver at ramme overlæggeren nu. Pisse, mand. Jeg går efter overlæggeren. Nej, hvor er det fucking stort! Jeg prøver at ramme posten. Stolpen herude. Fuck, mand. Højre stolpe. Nej! For helvede! Det har været bedre. Det har været meget bedre. Der går den. Nå, jeg prøver at ramme overlæggeren igen. Ui! For helvede, mand. Nej. Venstre stolpe. Jeg prøver at ramme den der stolpe derude. Fuck, hvor er det lort. Overlægger. Nu er den her. Nej! Den snittede! Jeg sværger, den snittede. Jeg prøver at ramme overlæggeren. Så er det højre stolpe. Kan jeg godt. Klar, Victor. Nej, hvor noget fucking lort. Ej, det går nok. Jeg prøver at ramme overlæggeren igen. Det er sådan det eneste, jeg kan. Helvede, mand. Nu er den her. Den her gang, der mener jeg. Jeg prøver at ramme overlæggeren. Det plejer at give mig held. Jeg vil ramme lige på hovedet. Okay, nu er den her. Nu er den her. Motherfuck. Ja, det var så ikke så god den der. For helvede. Jeg prøver at ramme højre stolpe. Og jeg kyler den. Du kyler den simpelthen. Hvorfor er vi så dårlige? Jeg ved ikke. Jeg prøver at ramme overlæggeren. Og der! For helvede! En gang! Det er anden gang, jeg rammer den på stolpen. Nu er den her. Jeg tager den helt kølig. Jeg ved godt, det er lidt pussy at gøre det, ikke? Men jeg er det stille og roligt.
Jeg prøver at ramme overlæggeren igen. Det er du mega meget ret i. Boom. Badam. Jeg prøver at ramme stolpen derude. Ej, hvor er det fucking pis. Der. Og det er dam. Jeg prøver at ramme overlæggeren igen. Ronaldo! Ja, det var sjovt, jeg havde med. Okay. Jeg prøver at ramme crossbar igen, så det plejer at være godt. Så nu. Nej! Jeg prøver at ramme stolpen. Højre stolpe. Yes. Nu ved jeg, hvad problemet er. Jeg ved, hvad problemet er. Jeg skyder der meget længere væk end ham. Og så er det fordi, han skyder på den derovre, der ligger sådan i græsset. Og jeg skyder på sådan en hul, der er der. Og det er sgu da derfor, at jeg misser. Det er sgu da derfor. Okay, så rammer jeg den nu. Ja. Det var ikke derfor. Jeg prøver at ramme overlæggeren nu. For helvede! Så var det Vilas. Så meget vand. Første challenge. Så er det videre til næste challenge. Anden challenge, det er så, Straffesparks challenge. hvor vi får 5 skud hver. Den, der scorer flest gange, vinder. Og det er så på det samme sted, hvor vi lavede all around. Så ja. Der starter vi. Ja. Det er en god idé. Jeg prøver at ramme den venstre. Nu kan jeg! Oj. Okay, jeg er ude af en her. Jeg kan ikke komme ud af her. Løben! Hvor var vi kan løbe? Jeg prøver bare skoene. Vi skyder bare forskelligt. Prøv at. Hvorfor skyder jeg over? Så. Sidder hårdt godt. Nej. Perfekt. Kom bare nu. Godt lavet. Jeg lige med den der. Okay. Okay.
71, han er ikke under 50. Og han er 3 år ældre end mig. Teknisk set har jeg vundet nu. Jeg tager lige mit skud alligevel. Jeg gør det lige midt hver gang. Hej. Hej, og så er det den sidste challenge. Det er CrossFit challenge. Det er den helt simple. Den første, der rammer, hvor den anden ikke rammer, vinder. Ja. Lad os gå i gang. Woohoo! Vi spiller med selvhenter. Så jeg gider ikke hente. Når Victor misser alle sine skud. Det er ikke god. First try. Skal I lige se, hvad man gør? Andet skud. Åh, lækker! Væk! Chopper dig! Lækker. Så bonus-stil. Hey! Jeg vandt CrossFit-challengen, så vi så. Som den eneste challenge, du vandt. Ja. Ja. Og så vil jeg sige, du skal kommentere, Like. og subscribe til den her kanal og video her. Og så vil jeg sige rigtig tak for med. Og... Nej! Du er tæt på. Farvel!